Ah. Så Nej, 334 har. We are having the best intro of our yeah! So yeah. Everything seems to be alright. Let's go. Try hard face active. Yeah. Yeah. Er der witch? Eller gas? Eller smoker? Eller boomer? Eller zombie? Eller hvad vi vil? Zombie. Eller hjørne? Oh, that ass. That ass. So pixelated and shit. Stick right in there. Yeah. Hvad? Yeah. Nå. Det Freibauen. Jeg hader det meget bare sådan op eller noget der man bare kan små. Are you there? No. Jeg begynder bare at lægge de der kander eller fedt der. Yes. Vi lægger en der, fordi tanken kommer tit derfra. Jeg tager ret, jeg tager smoke. Nå. Han er jo ikke bagud. Bare hvis der er lige forfor. Nej, fordi der er masser af de. Jeg dør. Jeg kan ikke redde det jo. Den der er alligevel derovre. Jeg ved ikke om fanden du er henne, Ronny. Nå, nu er du derovre. Så han måler, så dør vi. Jeg gemmer tage ned i safen. Hvor fanden er de henne? Jeg gemmer tage ned i safen. Skal jeg gå ned i safen? Nej, du kan ikke komme tilbage nu. Okay. Okay. Hvorfor? Gør en lås Du kan nu. ikke komme op, du kan ikke komme op der. Nå. Du må være en eller anden sted. Hvor fanden er de henne? Der er ikke flere, jeg starter fint. Okay. Vi er heller ikke pege, jeg tror sgu ikke vi klarer den. Prøver. Can we all agree on that? Nej. This is gonna look bad. Kan vi spille den her? Guys. Som jeg skal jo heale mig selv. Jeg står lige og så healer mig. Lad Louis gøre det for helvede. Ja, men han fanger mig ned af last zombie jo. Vi prøver at tage den første tank uden Molo, fordi det er vigtigt at vi får den sidste. Yes, nu kommer den. Se om vi kan ramme den med nogle af de der bokser, de der røde nogle der. Den bliver... Ja, det var Ja, godt der er lavet. ild, der er ild, der er ild. Det var godt. Hvem var det, der sprang den der? Bag mig altså. Emil, kan du distrahere den lidt? Gå over hjælp i, gå over hjælp i, lidt distraheret. Okay, den går hen mod... Jeg gør noget hjælp og lys. Ja, hurtigt. Kom over der. Oh boy! Det er kun lys, når du udkommer. Så han fløj. Yes. Yes. Good job. Okay, Ralle, du skal gemme din party, når vi skal hen mod helikopteren. Ja, det gør jeg. Det gør jeg helt sikkert. Det er lærligt, når det er sidste gang. Hvordan har du egentlig våben der? En 16? Hvor? Hvordan har du en 16? Jeg har ikke pipe. Hvorfor har du en 16? Jeg kan lide min her.
Bag døren. Jeg skal snart med et ammo. Det er også. Skal jeg nu? Jeg boomer. Kom for fanden. Kom med reload et eller andet her. Hjælp! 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 Skub for fanden. Ej for satan, boomer. Jeg er knippet af håndværk på den måde. Jeg er helt død. Jeg blev lige rapet på mindre end et par sekunder. It's up to you guys now. Din sæk! Dæk mig. Jeg skal skud. Ja, jeg gik ned efter, og så var der en boomer, og så var der en hunter, og så blev jeg knippet fuldstændig. Tanken kommer. Han er lige nede foran dig, Emil. Han er lige nede bag ved bygningen. Han klatrer op nu. Lys! Hvad fanden skulle det til for? Hvad fanden laver jeg? Sgu ikke rigtigt. Lys, du skal med. Han er død nu. Så ja. Jeg kan lige så godt droppe det. Gør du, hvad en hver mand vi gør i den her situation? Eller hvad? Emil, tror du rent faktisk, du kan nå det her? Nej. Prøv alligevel. Det skulle måske vente lidt med det der. Sådan med prøve. Nå, den er død. You can do it. Emil, you can do it. Kom nu, Emil. Skal det sat nede med? Emil. Kom nu. Kom nu. Yes! Åh. Sådan. Good job. Sådan. Who would have thought? Vi havde en molo. Yes. Vi flyver væk nu. Men FPS'en dropper lige fuldstændig her, men ja, det er fint nok. Good job.